Jo, så. Hey, hvad så? Så er der musikvideo til Mary Jane. Live in the... Ja, men fanden var der? Gud, her. Du var det? Fantastisk. Ja. Shit. Hvad? Det er fandme det nummer 4 eller 4? Allerede? Ja. Og klokken den er 10:47. Det er nummer 4. Skal vi lige præsentere os for en gang skyld? Klovnen og Confused. Ja, I kunne ikke se en skid, det er klart. Nu kommer Daniel Lige til at sætte hele modelvinden i gang. Nå, skal vi sætte lad os hvile? Ja, lad os gøre det jo. Nå. Ja. Der er lige sket en ændring i udsendelsen. Okay. 3. Så kører vi. Okay. Ja. Kom så med Mary. Lad mig fortælle dig om kvinden i mit liv. Hende der altid er der for mig, når jeg er aggressiv. Og får mig til at ligge ned og slappe hele dagen. Den eneste kvinde der ved være der for mig indtil sidste dag. Hun har en duft der gør hvad man mister sin fornuft. Så lungerne kollapser og man ikke engang kan få luft. Smagen af hende den er helt ubeskrivelig. Jeg bliver forvirret ud af mig selv og ret så liderlig. Hun har snoet mig rundt om sin lille finger og fået mig til at droppe både familie og venner. Ja, det vil sige alle dem som jeg egentlig kender. Hvad sker Okay. Kan du tage den videre? det går nok, mand. Slap af, jeg kan den Jeg er faktisk. forvasket, jeg kan godt, men Vi tager den i 3 vers. ja. Mary Jane, to imagine. Kom on. Jeg har sagt det før, og siger det igen. Ryger Mary Jane, så knaldede jeg min allerbedste ven. Hun har en mission, hun er min frække kone, der tænder mig så vildt, at det giver mig erektion. Uden hende er jeg ingenting. Vil du ryge, så gør vi det bare for mine penge. Sammen med mit slæng, mine cheese flyver for vildt, når jeg er på det der cannabis. Er fucking skæv, lever i en psykos. Spytter mine rimer, taler ud af den gale pose. Måske er skæv, måske er helt væk. Men hvis du ikke vil ryge, så lad være med at pille din fucking sæk. De siger det ikke godt, men hun er min bedste ven. Er så lykkelig, så skider på at være impotent. Ha, hold din kæft og tænd op for en show. Og fyrer vores track på din fucking radio. Jeg startede for skævet. Ja, jeg prøver igen her. Ja, jeg var overrasket. Jeg vil fortælle dig om kvinden i mit liv. Hende der altid er der for mig, når jeg er aggressiv. Og får mig til at ligge ned og slappe hele af. Den eneste kvinde der vil være der for mig indtil sidste dag. Hun har en duft der gør hvad man mister sin fornuft. Så lungerne kollapser og man ikke engang kan få luft. Smagen af hende den er helt ubeskrivelig. Jeg bliver forvirret ud af mig selv og ret så liderlig. Hun har slået mig rundt om sin lille finger og fået mig til at droppe både familie og venner. Ja, det vil sige alle dem, som jeg egentlig kender. Hun er fantastisk, har en skønhed, som den nu blænder. Hun er min øjesten, ja, en rigtig dejlig en, der gør jeg får en kæmpe rejsning mellem mine ben. Og hvis der er nogen, der ikke fatter, hvem jeg snakker om, så er det Mary Jane, og hun er mere end bare en fucking røv. Mary Jane. Hun er vores elsker. Alle drømmer om hende, selvom de benægter. Lyt til mere. Confused og Klovn. Peace. Har I sat